Så alle sammen, vi to her, eller Skylar Gaming her. I dag vil jeg vise jer, hvordan at det installerer Optifine på dansk. Det første I gør, det er, I søger bare på Optifine. Og så bare tage det er for Mac, kun for Mac. Det er bare tage 1.4.7. Og så tag den, hvor den går ind på Microforum. Fordi det er den, jeg synes, der er bedst. Og så vil jeg tage... For mig virker det med, at jeg tog 1.4.6. Men ja. Og så tager den, der hedder Ultra. Og så bare download den. Så når jeg downloader den, så downloader den så her. Og så det, så vi gøre, da I åbner jeres Finder, og går ind Bibliotek, Application Support, Minecraft. Det er også et library, så Application Support og Minecraft. Og så har I alt her. Så kan jeg lige slette min bin-mappe. Ja, I skal slette jeres bin-mappe. Bare sætte den dernede. Og så skal jeg så åbne Minecraft, og så køre det igen. Og så kommer der automatisk en bin-mappe frem. Så jeg kan lige åbne Minecraft. Og så logger jeg bare ind. Og så siger den brrrr. Der er nogle pancakes. Og så det lægger lidt meget, når jeg har når jeg også filmer imens og har flere sider åbent, for jeg har også så jeg har også jeg kan lige lukke Skype med den behøver ikke. Så lukker jeg ned, og så er der en automatisk en ben her. Så det vi gør nu, det er, at I har jeres normale Minecraft jar. I klikker på den, og så trykker I på Enter, og så kommer det herfra. Så vi skal Minecraft jar.zip. Så Enter, og så siger I brug zip. Så dobbeltklikker I på den, og så så unzipper den ligesom at det er en normal zip-file. Og så bum. Så giver den en ny mappe. Den her kan I bare smide og se på. Så hedder den Minecraft jar. Dobbeltklikker I på, så er der alt det normale herinde i. Men så det I skal gøre nu, det er at I skal tage Optifine ud, dobbeltklik på den, så er der alt det her. Og så kan I bare redigere, og så I trykker på æble A. Så skal den redigere, og så kopiere 77 emner, og så herinde under Minecraft jar, så siger I indsæt emner. Kaboom, og så bare anvend alle, og så erstat. Og så skal I bare søge på stort META. Og så den her meta i hvis vi lige kan gå ind i bibliotek. Og så bare ind under der, og så tager jeg bare jeres Minecraft jar, dobbeltklikker, søger med stort META. Og så vil der komme, skal jeg bare tage så bare den her med til INF ud med den. Og så sætter jeg bare jeres helt normale Minecraft jar ind i jeres bin. Og så alt det her shit Optifine kan bare tage den væk. Og så starter jeg Minecraft. Ja, så kan jeg bare lukke Safari ned. Så lukker jeg ind. Og så går jeg ind på en lille single player. Jeg kan tage redstone stuff. Så ind, og så kan jeg så kan man zoome nu. Og så også, hvis jeg går herind i options, kan jeg sætte den på extreme,
så renderer den ekstremt. Jeg har bare for normal, og I kan tage mange nye ting. Men det er sådan, I downloader Optifine. Meget nemt, meget hurtigt. Det er dejligt. See you later, alligator.